Saki, 16 år gammel, der har været fart på det sidste halve år. Først fik du din første FC Roskilde-kontrakt, og nu er du blevet rykket op på førsteholdet. Og nu står vi her i Tyrkiet, du er med på træningslejr. Prøv lige at sætte et par ord på, hvordan det sidste halve år har været for dig. Jamen, jeg synes, det sidste halve år har været fedt halvår. Jeg synes, efter jeg rykker op på senior, udvikler mig meget, blevet stærkere, både mentalt og også fysisk. Synes jeg også, de har taget rigtig godt imod mig også op på senior. Selvfølgelig mange flere krav i forhold til U19 og U17. Tempoet går også meget stærkere end de yngre rækker. Så. Og hvordan er det nu? Nu er du med på træningslejr, og den her uge i Tyrkiet er i fuld gang. Masser af træningspas, masser af tid sammen med drengene. Hvordan føles det? Jeg synes, det har været fedt indtil videre. Jeg tror også, at sidste dage kommer til at være fede. Selvfølgelig også været hårdt. 2 træningspas om dagen. Men jeg synes, det har været meget fedt indtil videre. Og hvad betyder det for dig, at det er i FC Roskilde, du får lov til at komme op på førsteholdet i en klub, du har spillet i, siden du var en lille knægt? Jamen, det betyder jo egentlig meget. Det er jo klubben, jeg har spillet i, siden jeg startede til fodbold. Selvfølgelig, man kan godt kalde det en drengedrøm. Ja, det er en klub, man har været i hele livet, kan man egentlig sige. Så jeg synes, det er meget fedt. Hvordan har folk taget imod, at du er kommet op på førsteholdet? Hvad siger dine venner og din omgangskreds? Ja, altså, jeg prøver at være lidt humble om det, ikke? Men vi taler selvfølgelig om det lidt, ikke? Jeg synes selvfølgelig, det er fedt, at jeg også rykker op. Jeg synes også, jeg har fortjent det. Så ja. Og hvad er dit fokus fra nu af? Hårdt arbejde og masser af minutter på træningsbanen? Ja, hårdt arbejde. Vise mig frem. Bliv ved med at vise mig frem. Præstere, når jeg får chancen.